De fleste, der mobber andre, de gør det for at hævde sig selv. Eller af kedsomhed. Har du mobbet nogen? Hvad fanden går du på? Jeg kan ikke snakke mere om noget som helst. Nå, må du ikke snakke hjem? Jeg er sulten. Hvad så, Maria? Var din mor lidt fuld i går? Fuck du bare af, din luder! Hendes mor er slet ikke, jeg arbejder sammen med. Du må ikke komme i klubben før på næste mandag. Så hvis du har brug for hjælp, så søg den, inden du bliver 18. Fordi hvis du er over 18, så er kommunen pisse ligeglad. Hey, jeg skal snakke med dig. Hvem fanden tror du er? Der er ingen lighed at se på dig alligevel.